What up boys, og måske girls. Der er jo en girl lige her, som vi kan se, fordi det er blevet tid til, at jeg igen skal tjene nogle lette penge her på kanalen, så... Lige præcis. Ja, tak for det, Helena. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, at der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så jeg, Helena, har du nogen som helst anelse om, hvad vi overhovedet skal i dag, faktisk? Nej, ingen idé. Vi skal åbne PEX. Mere specifikt, vi skal åbne Foot Champions Rewards. Ved du, hvad Foot Champions Rewards er? Nej. Du ved det, at man spiller Foot Champions? Du ved, hvad det er? Nej. Det er sådan set også fuldstændig irrelevant. Faktum er bare, jeg gik 9-11 i Foot Champions, har derfor fået nogle sådan okay decent rewards, som vi i dag skal åbne. Ja! Okay. Så vi ser, vi har en helhedsmandspakke. Jeg kommer ikke til at sidde og åbne alle sammen, fordi nogle af dem er, altså, nogle af dem er ikke særlig vanvittig gode, men andre af dem er faktisk rimelig decent, og vi kommer selvfølgelig til at åbne alle de helt store pakker. Specielt dem, jeg sjovt nok har fået gennem at spille Foot Champions. Vi har også den her 84 plus pack. Okay, let's go. Vi har egentlig også nogle player picks. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke er kommet frem endnu, men det kommer nok, når jeg har åbnet den første pakke. Skulle vi ikke bare starte ud med en jumbo guldpakke? Der kom den. There we go. Okay, Helena, du får lov til at tage controlleren. Du skal egentlig bare trykke ind på den første spiller til at starte med. Den første spiller, vi får, er... Nej, de er dårlige alle sammen, ikke? Ja, det var faktisk virkelig skuffende. Jo, altså der er en, der hedder Flemming. Der er sjovt. Ja. Og en, der hedder Latte. Ja. Som Latte Lat. Ja. Næste spillervalg. Kommer, det kan vel umuligt. Please. Der er Kano igen. Ja. Det er godt, du synes, det er sjovt. Bro, what the fuck is this? Vi fik en 4-fish rated. I mean, det er foder, men what the fuck er det her for nogle spillervalg? Vi tager portugiseren. Ja, lige præcis. Det ved du have. Jeg ved, du foretrækker at vælge portugiseren. Jeg kan godt lide portugiser, det er derfor. Lige præcis. Og så er der vel ikke så meget for at åbne et pack. Lad os lige, jeg finder dem lige frem til den gang. Det gør du bare. Så den første pack, premium jumbo guldpakke, vi får en der er spillervalg mellem to World Cup spillere. Det er nice. Go for it. Det er et bot. God start. Center back. Det er Frey. FIFA rated. Ja, fair nok. Og så får vi også, hey, du får endnu flere player picks, Helena. Let's go. Du, tryk. Kan jeg trykke? Ja. Wow. Oh shit. Hvad? Er det godt? Er det dårligt? Fucking godt. What the fuck? Skal jeg trykke på ham? Ja, tag ham. Den anden, han spiller i FCK. Med chance for at få alle FCK-fans på nakken. Så er han en kæmpe fucking klovn. Altså, jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg faktisk hader Camille Grabada. Men vi tager også, det er faktisk virkelig fucking godt. Vi tager, og så den næste spiller, kan du også lov til at vælge. Det er bare virkelig træt, at det var bedre end alle vores player picks. Altså, what the fuck? Ja, du vælger bare, hvor det var, du føler for her. Ej, what, der er en japaner? Der er en japaner. Det var det, vi snakkede om. At det vi snakkede om japanere. At, nej, uden kontekst lyder det bare sådan vildt. Bare sådan casually. Nej. Aftensmaden. Nej, det er fordi, vi snakkede om, at det ikke er så tit, man sådan ser asiatiske fodboldspillere. Det er rigtigt. Men der er en der. Med flere player picks. Faktisk virkelig nice at få nogle af dem. Får vi board igen? Nej, det kan vi ikke. Okay, du bare videre. Helena. Okay. Ja. Ved du hvad? Ham der fra Uruguay, han er faktisk rimelig decent. Ja. Ja, ham tager vi. Jamen, du kan få lov til at tage en til. Og vi får et player pick. Det er faktisk virkelig decent, det der. Brozovic. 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 Ja. What the fuck? Der blev med at dukke flere packs op. Jeg gik til højre før, der var ikke flere. Vi fortsætter bare. Alien, du får lov til at tage den næste stjernespiller, der er ikke rum. Her er der faktisk decent chance, hvor vi får noget. Der burde være noget værd. Så vi holder øje med projektørerne nede i hjørnet, og de vender sig ikke om. Nej, den dårlige. Det var jo. Ligner virkelig en fra England. Ja, det gør han faktisk virkelig. Det er klassisk. Det er virkelig firkantet. Det er jo Willy Nee, det der. Nå, der er en amerikaner. Der er en amerikaner. Det er også crazy. McKinney tog sådan lidt akavet matchup, kan man sige. Det kan være, de kan blive venner eller sådan noget. Who knows? Er der Er der Ved du hvad? Det er faktisk et virkelig fucking godt player pick, fordi jeg bruger ham på mit almindelige hold, og alle de her World Cup spillere har sådan lige en lille smule bedre stats, så det er faktisk virkelig godt. I'm not running it, nok vores bedste pack so far, det der. Så nice. Og vi holder øje. Hey, de lyser her projektørerne. Ja, lo. Og det blev så stadig ikke særlig godt, faktisk. Det blev vi fik Fabian. Ja. Fik Philip Faber. Let's go. Han er faktisk stoppet. Som Diganio. Nej, hvad? For pigebrød. Nå? Ja, det var en trist dag, der fandt ud af det. Hvornår? Sådan for nogle uger siden. Nej, hvornår spurgte jeg? Syn! Ej, hvor er du tavlig! Ej! Nej, hvornår skal jeg svare seriøst? Åh, vi fik Edward Mendy! Big up, han er chelsea-spiller. Ham tager vi. Ja, let's go. Og næste!
Hey! Vi tager Henderson. Det er 100 kopæk. Ja. Så hvis vi ikke får noget fucking godt her, det er en walkout, Helena. Kom nu! Italien! Verratti! Er ikke særlig godt kort, men det er en walkout, Helena. Hvad betyder det? Det betyder, at han walker out. Nå, han er der bare. Det er, fordi han kommer sådan gående ud, ja. Og prøv at se, hvordan han står, så er rigtig sådan... Se mig, jeg er italiener. Jamen, sådan er de alle sammen. Ja, lige præcis. Så. Og samtidig ligger der noget andet godt et pæ... Der er mange spillervalg. Der ligger en robo. Ja, altså, ja, der er åbenbart sådan 7 spillervalg, så jeg der stod. Eller hvad? 8 er det næsten. Det er fucking 8 spillervalg. Robo, hvad siger du? Robertson. Nå. No. Ja. Nå, skal jeg bare trykke? Prøv lige at gå videre på næste side. Prøv at gå ind på næste side. Bare lige se, om der ligger noget andet godt. Prøv at gå videre. Jeg ved ikke, om der er flere kort. It's alright. Og Kurtic. Vi tager ja. Kurtic. Ja. Nå, vi er nødt på en, men vi har stadig en pakke tilbage. Så take it away, Helena. Den her sjældent ja. Spillerpakke. Yes, sir. Og lamperne lyser. Er det Fofo? Det er Grealish. Har vi ikke allerede haft ham? Jo, han fik vi lige før i det der World Cup halløj. Så det er jo fantastisk. Hold da kæft, der er mange igen. Mange plapiks. Let's go. Du vælger, du giver den bare gas. Isam Djebali. Han er OB-spiller. Ja. Ja. Ja, det var det. Ham synes jeg, du skal sige. Adiola. Jeg tager. Ja, du tager Adiola. Ja. Anyways, Helena. Vi er kommet til det. Det er helt store. Du sidder bare og smiler. Ja. Og venter på, at vi er færdige med op, så kan jeg godt mærke. Ja. Lige præcis. Så vi har, jeg tænker, vi tager det ned til 20 pakker. Så vi har 4 pakker tilbage, hvor 2 af dem er den her sjældent guldspillerpakke, hvor vi får en spiller, der er 80 rated. Og den her, hvor vi selvfølgelig får en premium Team of the Week pack. Og udover det, åbner vi 2 andre packs. Og hvilke 2 packs? Ja, hvilket tror jeg, der er pakkespillet? Den ene, det bliver den her, den får du lov til at lægge ud med mega pakke. Det gør jeg. Der er 30 kort i. 30 kort i, og vi får en walkout. Tror jeg det er. Det ligner det rigtig meget i hvert fald. Hey, vi tager Rodriguez. Your fish ready walkout fra Manchester City. Ja. Ja, tjek. Og udover ham i pakken ligger der ikke noget andet godt. Okay. Goddammit. Er det, Helena? Ja. 3 packs. Bare roligt, det er kun 3 pakker endnu. Så klarer du den. Start ud med den første her. Du må meget gerne lige pakke noget. Bare en lille bitte smule værd til mig at vise. Jamen, jeg kan prøve jo. Ja. Lamperne lyser. Det er ikke så tydeligt, at det er godt. Nej, det er det faktisk nemlig ikke. Det er faktisk roligt, at det er godt. Fedt. Prøv at høre, Helena. Det er tid til at vågne op, for vi har 2 pakker tilbage. Ja. Og den ene af dem er vi garanteret, at lamperne kommer til at lyse. Og der kommer til at ske mere end det. Det finder vi ud af, når du trykker på kryds. Ja. Lamperne lyser, men det bliver vist ikke meget mere end det. Det bliver en Mason Mount. Det bliver en Mason Mount. Yay! Undskyld selvfølgelig. Woo! Mason Mount! Premium Team of the Week. Pakket den helt store. Det jeg har siddet og svedet til klokken 5 i nat. Men vi prøver, og lad os se om vi kan slutte af på en banger. Det kan vi måske. Lamperne lyser. Det er tysk. Jeg ved ikke, hvad der er godt af tysk at få den her. Det er Toni Kroos. 90 rated Team of the Week walkout. Altså, jeg går ikke ud fra, han går for særlig meget, for hans kort er faktisk ikke særlig godt. Men han er sygt højt rated, og han tilbyder også bare sig selv. Sådan der. Plus, der kan ligge noget andet godt i pakken. Jeg ved ikke engang, hvad der er godt af det der Team of the Week, men prøv at trykke videre. Vi starter faktisk, hvor vi sluttede, eller vi slutter, hvor vi startede, med Flemming og ham der tyrkeren der. Du ville lige tro, der var i vores første player pick. Ja, men det kan altså noget. Det kan noget. Vi fik i hvert fald en Toni Kroos, og ikke ham, som sagt, altså, prøv at høre. 40-50k, I'll take it. I forhold til 90 rated, en form. Men jeg vil faktisk ikke klage. Jeg synes faktisk, det ser rimelig decent ud. Sådan 3-4-40k, tror jeg, han er værd. Og så de 2 andre her er med al sandsynlighed bare discard. Det er den første her i hvert fald. Og Flemming, wow, what a surprise. Han er også discard. Men Toni Kroos, ham tager vi. Jeg er så færdig nu. Du er færdig nu. Yeah. Så det var faktisk det for pakket her. Men dermed her, det var faktisk det for den her video her. Helena, tak for at være med. Jeg håber, du klarede det. Det var dejligt. Det var hyggeligt at have dig med igen. Og det er i gengæld, kan jeg sige. Så ja, mine damer og herrer, der kan se en tilfælde som altid. Tusind mange tak, fordi alle så med sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Okay. Og vi ses.